stå på mig for helvede. Ja, det må fandme være dejligt. Det er da ikke... Hvor lidt mammut her. Hvor var du? Hvad står du her for? Nu har du sendt os et forkert sted her. Hvad står du her for? Fucking her. Hvad sker der på det chestbreak der? Hvor er godt, ja, der er mange, der løber for vores hold, jo. Så Daniel løber på. Ja, Daniel løber. Daniel. I løber med mammut, ikke? Jo, vi har lavet en plan. Vi kan styre nu. Når løber alle dem der med dig. Jeg er på planen. En sjovere. Jeg lover jer, hvis det ikke virker nu, ikke? Buh. Jeg kan ikke trække vejret i det lort. Du kan nå ind i den sidste. Nu varmer måske Martin. Så du har venstre om, og så kast ind. Bare lige over hånden. Over hånden. Lige over hånden foran ham. Jeg kommer. Kom med her. Frem, vis. Stop. Nej, kom Billy. Kom Billy. Ja! Han har poppet den. Ja. Du er uduelig, der. Du er udulig. Du spiller liv. Jeg stiller dig ind, du tager den ikke. Og hvordan du står du samme sted 3 minutter? 1, 2, 3, 4, 5. Det er til mange, jeg presser ud ham. Ja, jeg ved det godt. Og så tænker jeg, fuck det er pisse, jeg skal ikke.